Hej og velkommen til Eby. Jeg hedder Solvej, og jeg er psykolog. Jeg har hørt om I har problemer, og jeg vil gerne snakke med jer om det. Men vi kan lege en lille leg først. Jeg tror, I kender den. Den hedder navneleg. Og vi starter med dig. Hvad hedder du? Jeg hedder Line. Hej Line, og velkommen i mors lille skatkammer. Tak skal du have. Hej med dig. Hej. Hej. Hvad hedder du så, mit barn? Jeg hedder Malene. Hej Malene. Velkommen i mors lille skatkammer. Men jeg må først høre, om I har haft en god tur herovre. Sådan rigtig slappet af, eller bare hørt musik i bilen, eller har I cyklet en tur herovre, eller sådan noget? Har I haft en god tur? Jo, hvorfor? Okay, jamen, det er sådan at relax, ikke? Ens krop, den skal komme frem med livet, og bare slappe af, og bare... Men der har du haft en god tur herovre? Nej, der var rigtig mange mennesker i bussen. Og, Okay. Ja. Så altså, man stod sådan klemt op. Ja, det kan jeg godt forstå. Rigtig panik i det, eller hvad? Ja. Men som jeg også bare siger til mig selv, fresh out, så klarer du det helt selv. Som jeg også sagde det til mig selv. Men jeg har cyklet over, fordi alt det der med biler, det er ikke lige mig. Jeg skal ud i den friske natur, bare ud og dufte blomsterne. Det er bare rigtig godt, synes jeg altså selv. Okay, jeg vil gerne snakke om jeres følelser, og hvordan I har det med jer selv. Vi gider ikke lade os følelser. Bare rolig. Bare ud med det, det gør ikke noget. Nej. Jeg kan forstå dig. Ja, Ja. jeg er vist Uffe. Hvem er Uffe? Det er min bedste ven. Hvad er der sket med Uffe? Han er forsvundet. Hvordan det? Det lyder da ikke så Han er blevet væk. Hvordan? Det startede en normal vinter eftermiddag. Jeg var ude at gå en tur i skoven sammen med min kniv Uffe. Jeg havde haft ham siden jeg var helt lille. Lige pludselig kom der nogle underlige lyde inden for skoven. Jeg blev forvavset. Jeg vidste ikke, hvad det var. Jeg kiggede til højre og så til venstre. Men der så ikke ud til at være noget. Så mig og Uffe fortsatte vores rute. Jeg kiggede ned i sneen. Den var smuk. Uffe og jeg elsker sne. Vi plejede altid at lege i den, da vi var små. Lige pludselig kom der nogle lyde uden for skoven. Det var de samme som før. Og jeg kiggede til siderne igen, men der så ikke ud til at være noget. Lige pludselig stod han der bag ved mig. En mand i rød frakke. Han råbte og skreg efter mig. Jeg blev bange, og jeg løb så stærkt jeg kunne. Og lige pludselig gled Uffe ud af min hånd. Og siden der har jeg ikke set ham. Okay, Line. Jamen, jeg kan godt se, hvad der er sket med dit liv. Og jeg har det heller ikke særlig godt med det. Men det var dejligt at høre om Uffe. Og jeg håber, du får det godt igen, og du får ham igen. Men anyways, over til dig, Marlene. Hvad er der så sket med dig? Må jeg høre dine følelser og din vrede til det, du har mistet? Bare kom ud med det. Jamen, nu er det sådan lige for tiden, at jeg er rigtig glad. Okay. Hvorfor det, Line? Jeg var ude at gå i skoven en skøn forårsdag. Jeg plejer ikke at gå så langt ind i skoven, men den dag var perfekt til en lang gåtur. Pludselig så jeg noget glimte på jorden. Det var en kniv. Jeg samlede den op, og siden den dag har det været det bedste i mit liv. Okay, det lyder rigtig godt. Lidt skræmmende, kan jeg godt se. Men også det, som jeg sagde til Line. Fresh out. Bare kom videre i livet. Også det. Men hvor er kniven så henne, Malene? Hvis jeg må spørge om det. Jeg har den faktisk lige her. Okay, det er da rigtig flot, bare Line. Ja. Line, må jeg spørge dig, hvad føler du nu? Jeg føler, det er Uffe! Jeg føler, det er Uffe! Så, nu skal vi at flyve af, og så er jeg søgningen tørne.